Under salgsordre, der får vi en oversigt over alle de ordre, der endnu ikke er faktureret. Vi kan se her ordrenummer, kundenummer, kundenavn og noget lokation, og vi kan se status, sælger og så videre. Der er en masse information herude, at vi kan, vi kan se på. Hvis vi skal oprette en ny ordre, så kan vi klikke op på ny, og så oprette ordren den vej igennem. Man kan også, hvis man står over på kundeoversigten, vælge den kunde, man vil lave ordren til, og så klikke på salgsordre. Nu er vi så kommet ind på selve ordren. Herinde kan vi taste et ordrenummer, eller vi kan få navn til at tildele ordrenummer. Så kunne vi angive en ønsket leveringsstatus. Under linjer, der vælger vi på typen, at det er en vare. Og så vælger vi det varenummer, ordrens indhold. Og så vælger vi et antal så kan vi under leveringsadressekode vælge, hvis det skal være en alternativ leveringsadresse. Når vi er færdige med at lægge de varer på den ordre, den skal indeholde, så kan vi vælge at klikke på frigiv. Der kan vi se at her, status lige nu er åben. Det betyder, at man som sælger kan arbejde med ordren. Når vi frigiver den, så giver vi ordren videre til indkøbsafdelingen eller f.eks. lageret. Så nu er ordren frigivet og lagt over i deres hænder. Hvis vi, ikke, øh, hvis vi ikke havde det her step med, at indkøbsafdelingen og lagret, de skulle arbejde med ordren, så kunne vi klikke direkte på bogfør og fakturere ordren direkte.